projektet startede sådan med, at vi egentlig mødtes på lærerseminaret. Og jeg vidste godt, hvem hinanden var. Vi skulle lige lære hinanden at kende, så det gjorde vi typisk over en øl, som man nu gør det. Ikke? Og den øl endte med, at at vi var til en morgenfest, hvor vi sad og spillede plader hele aftenen. Og jeg kunne, altså sådan, vi havde meget samme idé om, hvad det var for noget musik, vi gerne ville høre. Så blev vi bare enige om på et eller andet tidspunkt i løbet af den morgenstund, at vi skulle have lavet et band ud fra de her musikinspirationer, som vi synes var fede. Og det har været, altså det på det den aften, der har det været meget sådan britisk inspireret, tror jeg, vi har lyttet. Det har været meget sådan noget støj, pop, rocket noget. Og det er det stadigvæk, når vi laver noget. Måden vi arbejder på, det er ved at sidde og indspille i studiet. Der er ikke noget øvelokale, der er kun mig og Linus og en computer. Så det vi sidder og finder på ting i studiet sammen. Ellers har vi fundet på noget hver for sig derhjemme, og så sendt det til hinanden, og så arbejdet videre med det. Så det er lavet meget ud fra et lydkort, en computer og en guitar. Nogle beats, der kører ret insisterende henover hele tiden, og så noget guitarforvrængning og nogle gode guitarmelodier. Og altså inspirationen er sådan, min egen indgang til det har været, kan jeg huske, jeg var til en koncert for mange år siden inde på Vega med nogen, der hedder Primal Scream, som spillede til sidst i sættet, spillede det her nummer, der hedder Shoot, Speed, Kill, Light, hvor der alle lyset på scenen blev forsvandt, og der blev skudt en masse røg ind, og så kørte der ellers bare noget stetoskoplys, eller hvad fanden det hedder, det der hvide, der bare blinker det ud af. Og der var ikke rigtig noget vokal, det var bare guitar og beat, der hamrede det ud af. Der var ikke noget med nogen musikere, der skulle læfle for publikum med ud over scenen eller noget. Man kunne nærmest ikke se dem. Og der tænkte jeg, at det der, det vil jeg lave på et eller andet tidspunkt. Og det er sådan for mig meget af det, vi laver, inspirationen, at der skal ikke, altså, vi skal ikke gå efter at lave et hit, eller vi skal ikke gå efter at komme ud over scenen, når folk de rigtig skal få et show ud af, når vi spiller. Det skal bare være... Det skal bare være musikken, der på en eller anden måde taler. Og måske rammerne med lyset og publikum og så videre. Så det er meget det, fra jeg henter det i hvert fald. Og Linus har, vi snakker jo tit om referencer og sender, og prøver at sende, har du hørt det her? Det er noget helt nyt, jeg lige har opdaget. Og vi er sådan rimelig, eller meget enige om, at det er det, vi vil. Og så, så tænker jeg, altså, at udover det, så finder vi også inspiration i meget, meget andet musik, end lige den samme genre, som vi selv spiller. Altså, vi hører meget sådan noget trip-hop også, eller hvad fanden man kalder det. Jeg er så dårlig til de der genre, jeg synes, det er en mærkelig størrelse at putte noget ind i en boks, men... Det franske air er vi begge to ret vilde med, og skamlytter en del. Og det, altså, det er noget helt andet, men på en eller anden måde er det pakket ind, at det er de samme elementer pakket ind i noget andet, end det vi pakker det ind i, og derfra tager vi også noget inspiration. Visuelt tror jeg har været igennem alt fra sådan techno til forsøg på at være hippie, til forsøg på at være skater, sådan er sådan et tøj. Mæssigt, ikke? Men musik, der har jeg også været igennem alt muligt forskelligt, og hører stadigvæk alt muligt forskelligt. Jeg spillede i et sådan lidt hårde rockband tidligere, og har også trækker stadig på referencer derfra, når jeg laver noget. Det er helt klart. Men ja... Og Linus spiller også i noget andet rockband og sådan, så igen det her med, at man kan bruge elementerne fra rigtig mange genrer, hvis man bare vælger indpakningen til at passe.
sammen med det man med det udtryk man gerne vil have. Ja. For eksempel techno faktisk. Synes jeg også er noget man kan bruge rigtig meget af. Det her med at være tålmodig i sin sangskrivning og tålmodig i udviklingen i sangen, at det hele ikke bare skal falde inden for det første minut. Det synes jeg er super interessant. Lidt ligesom et godt trip for eksempel, at det er ligesom det er noget der tager tid. Det er ikke bare noget man lige skal have igennem lige med det samme. Ja, så på den måde så som sagt alle genrer kan være med til at inspirere og have indflydelse på hvad det er vi gerne vil, så længe at vi pakker det ind i det der nu er blevet vores lydmæssige udtryk. Og vi har også altså sådan i forhold til film og video har vi meget også kigget på noget der ikke nødvendigvis serverer noget for folk som er nemt og håndgribeligt, men mere af noget som vi synes kan gøre det som altså stå som et stykke for sig selv uden musik eller uden historie. Vores videoer, vi har så ikke så mange videoer ude endnu, men vi er i gang med at lave nogle lavet, som gerne skulle kunne stå som et stykke, jeg vil ikke sige kunst, det er så ophøjet, men altså et stykke arbejde for sig selv, uden nødvendigvis at fortælle en kærlighedshistorie eller noget som helst. Ja. Og billeder, der har vi også en klar idé om, at det skal ikke, at vi tager nogle sådan helt typiske banebilleder. Det bliver det jo alligevel. Alle billeder, man tænker over, bliver typisk et eller andet. Men at vi godt kan, vi ikke nødvendigvis skal vise, hvem vi er så tydeligt. At det må være op til den, der ser det, og bestemme, hvad de føler, det er. Det er lidt svært at sige lige, hvor det er, vi går hen, når det er, vi vil have noget. Vi falder tit over noget, vi synes er super fedt, og så prøver at sige, vi vil ikke kopiere det, men prøver at sige, hvad kan vi trække ud af det her, som vi kan bruge. Og især synes jeg sådan noget som videoer, er det spændende at arbejde med virkemidlerne, frem for, som jeg lige sagde og snakkede om før, at frem for historien. Så prøve at se, hvad der stilistisk virker, og synes vi fedt og anderledes, frem for at lægge vægt på indhold. Så altså, hvis man... vi er begge to ret store fan af sådan en som Quentin Tarantino, der tit har de her virkemidler i spil, Wes Anderson og så videre. Altså sådan nogle af de store filminstruktører, når man kigger på, ja, hvad hedder det, virkemidler frem for indhold måske. Så ja, det bruger vi meget, og det, på en eller anden måde bruger vi det også i musikken, hvor vi siger, hvad er det for nogle virkemidler, vi synes virker, frem for at sige, hvad... altså selvfølgelig skriver vi gode sange alligevel, men hvad hedder det, gode verser omkvædet, det pakker vi det også ind i, men hvad er det for nogle en rumklang vi kan bruge her, som gør den interessant, tænker vi meget over i forhold til eller også bruger vi mange timer på at sidde og nørde med, hvor man måske kunne godt hoppe lidt hurtigere over det for at skrive et killer omkvæd, men det gør vi også, men bruger mange timer på at gå helt ned i detaljen og nørde de virkemidler, der skal til. Jeg tror, det vi meget gør, det er, at vi sidder derhjemme og opdager et eller andet hver især, og så sender vi det til hinanden, og så ja, det er fedt, der kunne vi måske gøre noget, eller jeg har en idé til det her nummer, hvor det her det lige kiggede et eller andet i mig. Det kan være et par ord, eller et eller andet til tekst, eller det kan være noget til en video, eller det kan være noget til et melodistykke, eller et eller andet. Men det fungerer meget sådan, hele vores kreative proces fungerer meget sådan, at vi samler tingene, når vi så sidder sammen, men hele tiden, hvad hedder det, pitcher idéer til hinanden fra et eller andet, der har skabt nogle tanker hos os hver især.